Hej, vi har fået til opgave at udføre forsøget heptans reaktion med dibrom, og formålet med det her forsøg det er at under visse betingelser at vise, at heptan de kan reagere med brom og at identificere noget af det reaktionsprodukt, som vi altså vil få ud af det her forsøg. Nogle af de materialer, vi har brugt, det er blandt andet små reagensglas i et stativ, små propper, en spatel og en indgangspipette. Og nogle af de kemikalier, som vi har haft at gøre med, det er blandt andet heptan, bromvand, sølvnitrat og noget universal indikatorpapir. Dette forsøg, der arbejder vi altså med det, der hedder alkaner, som er carbonhydrater, der kun indeholder enkeltbindinger, f.eks. metan og ethan, eller heptan, som vi har at gøre med i dette forsøg. Heptan er en alkan bestående af 7 carbonatomer. Vi vil nu lige tale lidt om alkanernes fysiske og kemiske egenskaber. Vi starter med at se på de fysiske. Så kan vi sige, at kogepunkterne afgøres af molekylestørrelsen, hvor et større molekyl altså vil have et højere koge og også smeltepunkt. Er molekylerne lige store, afgør opbygningen koge- og smeltepunkter. Det vil altså sige, et langstrakt molekyle vil eksempelvis have højere koge- og smeltepunkt end en mere rund molekyle, da bindingerne mellem molekylerne så er større og stærkere. Det vil sige, isomere alkaner, altså alkaner med samme molekylform, men med forskellige strukturformer, så vil den længste carbonkæde have det højeste kogepunkt. Hvis vi så ser på de kemiske egenskaber, så kan vi sige, at alkaner er meget reaktionstræge, men de kan godt reagere ved enten høje temperaturer eller ved hjælp af lys, hvilket altså sker i vores forsøg. En sådan reaktion med lys kaldes en substitutionsreaktion, hvor et atom eller en atomgruppe altså bytter plads. I vores tilfælde sker det med bromid. Forbrændinger, som altså også er mulige for alkaner, kan opdeles i den fuldstændige, hvor produktet altså CO2 og H2O til hver en tid, eller ufuldstændige, hvor der altså er mange mulige produkter. Og til sidst kan vi lige hurtigt sige, at alkaner er opbygget tetraedisk, da elektronerne i bindingerne frastøder hinanden, og tetraedisk det er altså det er ikke muligt at tegne på todimensionel plan, men det er altså en tredimensionel opbygning, hvor de ligger længst muligt fra hinanden. Nu vil vi så gå videre med udførelsen af forsøget. Og det har vi 2 reagensglas. Kan man lige tegne op. Og i hver af dem putter vi 5 dråber bromvand i og 10 dråber heptan. Der vil så forekomme 2 faser. Henholdsvis en farvet fase med et gulligt skær. Og faserne, de blandes, heptanen og bromvandet blandes ikke sammen, da heptanen er upolær, da elektronegativitetsniveauet er lavt, og det kan vi lige regne ud, det er H eller C er lige med 2,5, og H er lige med 2,1. Hvis man minuser de to, så får man 0,4. Plus at det er et symmetrisk binding. Vand er polært, da det har en højere elektronegativitetsniveau. Vi har H, og så har vi så O her, som er lige med 3,5. Og det vil så give 1,4. Hvis man minuser de to. Bromvandet ligger nederst, den har en høj densitet, mens heptanen har en lavere densitet, og derfor vil den ligge øverst. Ved omrystning af reagensglassene vil de 2 faser skifte farve, således at vandfasen vil blive farveløs, og heptanfasen vil blive gul. Det skyldes altså, at
Dibromen er upolær ligesom heptanen, og dermed vil den søge op i heptanfasen og blive gul. Derefter tager vi 2 reagensglas. Det ene placerer vi i et skab med mørke, og det andet placerer vi på en overhead-projektor, altså i lys. Ved reagensglasset, som vi har haft i lys, vil der være sket en substitutionsreaktion, da heptanen altså også er blevet farveløs, og dermed har vi 2 faser, som nu er farveløse, men det med substitutionsreaktion vil vi komme ind på senere. De 2 faser fra reagensglas 2 adskilles ved den øverste fase. Heptanfasen suges altså op med en engangspipette og overføres til et rent reagensglas. Dermed kan vi så nu undersøge vandfasen. Vi bruger nu en spatel med fra vandfasen at tage et par dråber og anbringe på noget universalt indikatorpapir. Og vi kan altså dermed nu aflæse pH-værdien, som vi aflæser til værende 3, da det HBr, der blev dannet ved substitutionsreaktionen fra før, er polært, og derfor er det altså søgt ned i vandfasen. Vi tilsætter nu en dråbe sønitrat til resten af vandfasen, og der sker hermed også en reaktion, hvor det tungopløselige, hvor vi så får noget hvidt bundfald i form af det tungopløselige AgBr. Det vil altså bare noget at sige, at vi får en hvid, grumset og mælkeagtig farve. Ud fra skabet tager vi nu reagensglas 1, som vi satte ind før, og vi kan altså observere, at der ikke er sket noget som helst, da som sagt tidligere, alkanerne er meget reaktionsrige, og der skal altså lys til, eller varme, for at de kan reagere, hvilket der ikke er i det anvendte skab. Go. Vi går nu videre til noget resultatbehandling, hvilket vi allerede har været lidt inde på, men jeg vil nu lige uddybe reaktionen fra før, det vil sige substitutionsreaktionen, som altså skete mellem heptan og dibrom. Substitutionsreaktionen, som sagt, det er altså en reaktion, hvor en atom eller atomgruppe bliver udbyttet. Her er det så H og bromid, eller hydrogen og bromid, der bliver dibrom, der bliver udbyttet med hinanden. Skriv nu den reaktion op, der skete før. Det vil altså sige heptan plus dibrom. Det vil altså under lysforhold omdannet til C7 15 Br plus HBr. Det vil altså sige, der er sket en ombytning af Br eller Br2 og et hydrogenatom. Da det her fortæller os, at nu har dibrom reageret med heptanen, og at den gule farve nu er væk. Derefter skulle vi opskrive en strukturformel over det her. Og det vil jeg skrive. Først vil jeg skrive 7C'er. Så 15 H'er. Og det skal så plusses med de 2 B'er. Og det giver så med lys over.
Sådan der. Ja. Plus med H streg B. Ja. Det er strukturformen. Ja. Nu skulle vi så undersøge, om vores reaktionsskema det vil stemme overens med vores observation, da vi undersøgte vandfasen med vores indikatorpapir. Og til det, der kan vi sige ja, der er vores polære stof, HBr, der er en syre. Det søgte ned i vandfasen, som også er polær, og dermed blev den sur med en pH-værdi på 3. Hurtigt kan vi lige sige, at vandfasen var polær, fordi den havde en elektronegativitetsforskel på 1,4. HBr's elektronegativitetsforskel er på 0,7, og dermed er den altså også polær. Derefter skulle vi så kommentere den observation, vi gjorde, da vi tilsatte sønnitrat til vores vandfaser. Og til det, der fik vi et reaktionsskema, som jeg lige vil tegne op her. Det blev så til AGBR. Og her der kunne vi altså se, at vi fik et bundfald, som tidligere blev nævnt. Og det skyldes altså, at det her AGBR, det er et tungt stof. Det var altså der, vi fik vores bundfald. Afslutningsvis skulle vi så kommentere på forskellen mellem de to reagensglas, og det vi kan sige er, at i det første reagensglas, som stod i mørke, der skete der ikke noget. Men i vores andet reagensglas, der fik vi altså en substitutionsreaktion, og dermed 2 farveløse faser.